Halløj, og velkommen til. I dag skal vi spille en creative, og jeg har simpelthen fundet mig et lidt julemap, mest vintermap er det vel, men det er et slide death run, som simpelthen bruger de der nye mechanics, hvor man slider, og det har jeg ikke særlig meget styr på. Så det er bare et default death run, men med de der slide mechanics, som måske gør, at jeg kan lære det en lille smule, fordi jeg bruger det ikke så meget ud når jeg skal ned og bakke. Det kan godt være, at det er rart i nogle situationer, om man lige skal sådan være hurtigere, I guess. Men ja, jeg har let efter nogle sådan gode maps, og der er bare ikke sådan rigtig noget spændende lige PC Creative. Der er en del her, men jeg synes ikke, de siger mig så meget. Det er sådan noget warm-up noget, og så er der noget... Ja, det ved jeg ikke, hvad det der. Det kan godt være noget spændende noget derop. Men noget combat, hvor det er noget boxfight og sådan noget... nogle store arenaer, man skal kæmpe i og sådan noget. Og det er sikkert også sjovt nok at lige prøve en gang, men det er ikke sjovt til video, personligt. Og så er der også nogle tycoon maps blandt andet, hvor man skal gå under samme guld og så... leve i sådan en verden nærmest. Og så ved jeg ikke, hvad det er der. Town Park. Det er ligner et Værsinger thumbnail. Hvorfor ligner det så meget et Værsinger thumbnail? Okay. Skal vi se. Ja, det virker. Okay, jeg skal lige tjekke. Det kan jeg godt droppe det der. Okay. Hvad så der? Så hvis jeg slider ned, så får jeg mere speed. Men jeg skal crouch her. Okay. Fancy. Og så... Ja. Hvad hvis man gjorde det der uden? Vil man ikke kunne det? Nu prøver jeg lige. Nå, det kan man faktisk. Jo, måske. Wait, det er det forkert vej. Nej, wait, what? Og det er, fordi jeg ikke havde klaret det. Nej, wait, what? Hvorfor ved? Jo, det er, jeg havde klaret det. Jo, okay. Jeg vil lige prøve alligevel. Jeg vil lige... Ja. Ja, rigtigt. Ja, sådan. Vi prøver lige igen. Nej, lad nu være. Når det rammer den der. Ah. Okay, nu prøver jeg. Vil lige prøve at se, om man ikke godt kan. Med en rigtig god timing, hvis jeg nu... Nej, du kan faktisk ikke. Okay, så det er nødvendigt. Nå, okay, super. Nå, jeg er rigtigt. Det her, det er det sagt, jeg fandt ud af. Hvis du hopper og holder sådan ned med det samme, så... Mens du er i luften, så begynder du at slide, snart du rammer jorden. Igen her. Hop. Ja. Okay, jeg tror faktisk, man kan lave nogle ret fede death runs med det her. At det, altså det her, det kan man også godt klare uden, men nu klarer vi det bare lige, som det er intended. Det er bare et enkelt hop, det der, men... Jeg kan godt se, at det følger det med smooth, hvilket er meget nice. Det er måske ikke så godt, det der. Nej, okay. Så vi skal lige... Nej, vent lidt. Det kræver stadig noget øvelse, men... Ja, lidt mere øvelse. Sådan der, den er god. Ja. Man skal det er mere end en. Ja, okay, super. Men som sagt, det er jo ikke det sværeste, det her. Man kan også godt ned ad trapper, simpelthen. Whee! Men det føles faktisk meget sjovt. Altså, ja, der tror jeg faktisk, der er mulighed for at lave nogle fede death runs, hvis jeg lige kunne finde ud af. Sådan der. Og igen. Ja. Ja, det kan noget. Det kræver stadig noget øvelse, det vil jeg sige. Næh, jo. Og så... Whee! Ja. Det er jo ikke dumt det her overhovedet, faktisk. Okay. Der skal jeg så bare slide på siden af... Nej, wait. Og få nok far... Ja, okay, super. Jeg er jo en idiot. Ja, du ved. Okay. Så er der noget bouncer. Er det bare for at komme hurtigere hen, eller hvad? Nee. Jo. Nee. Wait, what? Nee, vent lidt. Så jeg skal... Okay. Der er mange muligheder, faktisk. Wait. Så går det med... Ej, prøv lige at gøre det i en. Det ser lidt bedre. Hvis jeg ikke stopper op undervejs. Ja. Så det føles meget bedre. I stedet for sådan at tage det i etaper. Whee! Ej, dang it. Okay. det er ikke stadig lige den nemmeste feature i verden, synes jeg ikke. Men altså... Der er der potential. Altså det føles satisfying, når man rammer den. Det vil jeg sige. Hvad skal man her så? Når der er en bounce der også, så skal man bare... Whoop.
Og ja, og slider videre. Ja, åh, jeg er bedst i det her hul til. Hvor er du slide på slide? Ved du, hvordan fungerer det? Oh, der er mere fart på. Ja. Okay, åh, okay, den tror jeg ikke lige, der er mig. For den, ja. Wait. Nej. Ah! Ja. Jeg ved ikke, om det er, men jeg slide der. Nu gør vi det. Ah, det føles sgu satisfying, det her. Det gør det faktisk. Whee! Okay. Slide. Okay, så man kan godt slide under traps. Så jeg gør sådan her. Ja, okay. Oh. Så her skal jeg så... ikke sådan. Der skal jeg hoppe. Okay, ja, super. Okay, det er fandt timing. Og... ej. Den skal jeg nok bait, den der, tror jeg. Ej, jo, nej, det kan jeg behøve ikke engang. Jeg gør sådan her. Jeg tror, det er meningen, man ikke skal bait dem. Jeg ved ikke, hvad jeg siger det her mange gange, men det føles altså godt. Whee! I like it. Ej, der tror jeg kan lave nogle... det er lidt ærgerligt, at folk ikke laver så mange death runs mere, fordi... altså, med den her feature, jeg tror, man kan lave nogle virkelig fede death runs. Forstår det meningen, at jeg skal dodge den der? Lidt tricky. Den er svær, den her. Okay, jeg kan lige komme igennem her uden... jeg tror... og sådan der måske. Ja. Okay. Slide. Okay, så jeg skal skyde og slide. Hold nu. Okay, jeg vil også slide jo. Jeg gider ikke. Kan den ikke lige tage forfra? Godt, okay. Og så. Hvorfor slider den ikke? Ja, sådan her måske. Ja. Okay. Og det var ikke særlig godt slide. Nå, det er fint. Okay, den er... og, altså, det er... okay, det er godt, at jeg tror, det er default. Men altså, når man ikke kender så meget til de der mekanik, så er det faktisk simpelthen svært alligevel. Fordi man skal... multitasking, det er lige mig. Kæft, det er jeg god til. Jeg hopper for tidligt. Okay. Nej, det... nej, heller ikke sådan. Heller ikke sådan. Så kan du lige... tak. Ej, så kan jeg reload! Hvorfor? Jeg hopper altså ikke. Altså! Den her pistol er også lort. Men det er en combat pistol. Ja, den er der ingen, der kan lide. Ej, lad op! Fuck, jeg er lort. Nej, så rammer jeg ikke. Nej, jeg hopper for tidligt igen. Ah, men altså, det er jo skuft. Ja, den er god. Sådan der. Okay. Ellers. Ja. Okay, start her. Okay. Ui, du satte på! Okay. Det er bedre, hvis jeg... nej, okay, overhovedet ikke. Okay, så jeg tror, det er meningen, at det er sådan, at man skal gøre. Man skal starte her, som man står. Og så skal man... hoppe. Nej! Okay. Det er igen lige på nippet. Nej, det kommer. Jeg tror bare, jeg skal sidde stille. Hvad hvis jeg croucher imens? Nå, så går jeg selvfølgelig ikke tilbage. Det er jo klart. Oh, det er faktisk det på. Okay, så det er bedre, hvis jeg måske løber. Ah, og så skal jeg bare have den timet rigtigt, for så får jeg så mere fart på.
Jeg kan mærke, at jeg rammer den. Men det er kun med ryggen. Ej, den var tæt på. Det var lidt smooth, det der. Okay. Føler, jeg kommer længere med det her. Var det, hvornår jeg skal skyde? Det kan være, jeg skal skyde noget før, end jeg tror, måske. Så hvis jeg nu... Oh. Yep, super. Jeg skal bare skyde noget højere op, tror jeg. Okay, super. Skal jeg gøre det igen her? Men jeg skal sikkert... Ah, wait. Ja, yeah, ja. Yeah. Okay, jeg skal fortsætte der måske. Hvad det mener, jeg skal fortsætte? Ja, yeah, det er en lang, right? Jo. Ui, der er tæt på! Okay. Hop. Oh, nej. Okay. Nej. Oh. Ikke sådan. Nej. So close. Jeg giver mig to af dem, ja. Det gør det lidt nemmere. Ja da. Let's go. What the fuck? Er det et langt level, det her? And no way. Wait, at vent lidt. Okay, så jeg var lige nødt til at kigge. Og alle andre, jeg har set, lavede den her. Det var sidste level, det der. Og så stod der, more levels coming soon. Og så tror jeg, mapmaker han tænkt. Altså, imens der kommer nogle andre levels, så kan I få det her helvede. Og det er ligesom om, at det er ikke særlig default-agtigt. Så der er no way, altså overhovedet, at det her, det bliver en, bliver en ting. Fordi der er ikke noget checkpoint der, det kan jeg se. Det er et langt level. Og der ved jeg ikke om mapmaker, han er bare syg hovedet, eller hvad. Men jeg vil gerne lige prøve en lille... Jeg giver det lige lidt... Men altså, jeg kommer ikke til at klare det her, bare det er så kaldt, fordi det er jo syg i hovedet. Men... Så er der nogle checkpoints, så tror jeg, det er muligt. Men jeg begynder at blive lidt based her, synes jeg. Så alligevel ikke. Okay, så for... Skal man base tre traps, fortsætter den med noget boost, to boost, noget wall slide, og et eller andet hop. Og på så... Is there no way? Det er virkelig frustrerende. Ej, jeg kan godt have checkpoint for det her, for det kunne altså være sjovt. At tage det i etaper og faktisk kunne klare det. Som maplægger bare sagt... Good luck. Ved du, vi tager lige en lille pause her. Og så... Går vi, at jeg lige skal tilbage her for noget mere boost på. Nej, det kan jeg ikke have fundet af. Nej! Ja, så vi skal lige... Det er bare ligesom om, at det... Hvordan... Hvorfor bliver vi med det her? Hvorfor er det ikke bare stopper? Fordi jeg er afhængig, det er svaret. Nej! Og det man lige finder sig til at faktisk kan gøre det, altså... Jeg tror, at nogle situationer er det så meget smart. Jeg har set nogen lave edit courses med sådan noget her. Altså, det kommer aldrig nogensinde til at ske, for det kræver, at man kan finde ud af edit course, men... Ja.
Oh my god, der er for meget fart på. Okay, det kan man godt. Okay, hvad skal jeg så? Jeg tager altså lige stop op undervejs, fordi jeg gerne lige har en chance for at faktisk at vide, hvad jeg skal. Så der skal jeg derop, og så skal jeg... Okay, så jeg skal egentlig bare... Og så skal jeg... No way, no way, what? Wait, nej. Ja, der er noget. Det kommer ikke til at ske. Vi kom næsten derop til. Ved du hvad? De andre, jeg har set klaret det her map, de har ikke engang prøvet det her. Så jeg er længere end dem, og det er nok for mig. Holy shit! Altså... So much for default death run. Ja, okay. Jeg mangler lidt en GG-skærm. Det kan altså noget, når der står GG, at man har vundet, og man føler sig god og sådan noget. Wait. Da. Ej, jeg har vundet! Let's go, GG. Tak fordi du spillede. Lavede ligesom, man står der. Kæft, det var godt gjort. Ja, jeg tror, det er sådan en, han har lavet. Bare sådan, at dem, der så lige spiller mappet nu. Indtil han får lavet flere levels. Jeg tror ikke, der er noget efter det her. Så kan man sidde og hygge sig med det. Og miste hjernen og alt muligt. Flere hjernesætter. Men jeg kom bare hele vejen derop. Ikke ud i et run, men som en små pause. Og det er også fint med mig. Jeg fik lært lidt. Ja, hvis I selv vil prøve mappet, for det synes jeg faktisk, I skal, der kan I nemt se koden der nu, for den står på en sort afgrund. Altså måske lige se masker rundt i beskrivelsen, det går bare, jeg glemmer det, det har jeg med at gøre. Men det står der, sort, et på sort. Men ja, hvis I kunne lide videoen, og meget gerne smide den like, og abonner på kanalen, det vil stå pris på, og så må I have en rigtig god dag. Bye bye.